Bossy og Guffe præsenterer sindssygt langt ude Danmarks historie. Historie nummer 1. Hvorfor motorvejene hedder, som de hedder. Alle vigtige veje i Danmark hedder noget fint og fornemt. Tænk bare på H.C. Andersens Boulevard i København, Dalgasgade i Aarhus, Drejers Allé i Aalborg og mange, mange andre veje og pladser. Vigtige steder har vigtige navne. Men hvad med motorvejene? Motorvejene, der gennemkrydser landet og går helt ned i Tyskland og op i Sverige, og vel er de største og de vigtigste veje af dem alle. De hedder E4, E66, E20. Hvor er det usselt? Det lyder nærmest som om, at de er opkaldt efter smagsstofferne i vingummi. Men det er ikke tilfældet. Det er faktisk langt fra tilfældet. Det var en mørk og snefyldt aften i december måned. Kontorelev i Trafikministeriet Gregers Stendal havde fået en masse overarbejde, for der havde netop været afholdt EU-trafikministermøde. Et EU-trafikministermøde er lige så kedeligt, som det lyder. Nej, det er faktisk lidt kedeligere. Og alle, der deltager i sådan et møde, er ved at falde ned af stolen af træthed hele tiden. Det er derfor, at trafikminister må drikke spandevis af kaffe, og det var derfor, at der var en del kopper at vaske op bagefter, og spande også. Og det var derfor, Gregers Stendal havde overarbejde denne mørke og snefyldte aften i december måned. Gregers Stendal var helt alene i det store ministerium. Når han tabte en kop på gulvet, så genlød det længe efter i de lange, øde gange. Ups. Det var meget uhyggeligt. Da han bøjede sig ned for at samle skovene op efter et af sine små uheld, så han, at der sev lys ud inde fra trafikministerens kontor. Det kom ud under døren. Gregers Stendal vidste, at ministeren for længst var gået hjem og gik derfor ind for at slukke det. På ministerens skrivebord lå der et gammelt, guldnet og hemmeligstemplet dokument. Det kom fra Forsvarsministeriet. Og Gregers Stendal undrede sig, for hvornår og hvorfor havde hæren og Trafikministeriet haft noget med hinanden at gøre? Gregers Stendal kunne umuligt lade være med at åbne dokumentet og læse i det. Oh. I 1973 var der landet et rumskib fra en fjern planet lidt uden for Ballerup. Forsvaret kom farende med krudt og kanoner og stillede sig i position til at skyde de fremmede rumvæsener i smadder. Først satte man dog forsvarets talsmand til at forhandle lidt med dem for at spare lidt på krudtet. Det viste sig, at rumvæsenerne var i besiddelse af en atomkastegrill, og den kunne det danske forsvar få lige i nakken, hvis de ikke gjorde, som rumvæsenerne sagde. Man blev meget bange og bukkede for de ulækre rumvæsener mange gange. For folk, der er i besiddelse af noget så forfærdeligt som en atomkastegrill, bør altid behandles med den allerstørste respekt og med de allerblødeste fløjlshandsker. Så det gjorde forsvaret. Også selvom fløjlshandskerne blev noget beskidte, eftersom man jo samtidig skulle pille kanonerne ned. Godt, sagde rumvæsenerne så. Vi vil nu have samme behandling som den, I giver de allerfornemmeste mennesker i blandt jer. Jamen altså, sagde forsvarets statsmand. Så skal I jo have et slot. Et slot, sagde de. Hvad i alverden skal vi med et slot? Jamen det skal I da sidde og sten i, ligesom kongen og dronningen. Vi gider overhovedet ikke sidde og stene. Vi er slimede rumvæsener, og sådan nogle gennemkrydser universet og spreder rædsel. De stener ikke, min gode mand. Men så kan I få en masse lækre damer. Vi er damer, din klamme jordskolling. Jamen, okay, jamen, så må I meget undskylde. Jeg vidste, kunne I så ikke tænke jer nogle lækre mænd, Poul Reichhardt eller... Nej. Vi vil ej, for der findes simpelthen ikke lækre mænd på denne klode. Tror du ikke, vi har øjne i hovedet? Forsvarets talsmand vidste ikke rigtigt, hvad han skulle sige, eftersom deres øjne jo dinglede på lange stilke. Vi gider sådan set overhovedet ikke have noget med jordkloden at gøre, sagde et af rumvæsenerne. Vi glæder os allerede til at komme herfra, men vi vil huskes. Vil vi? Ja, sagde et andet rumvæsen. Og lad mig hjælpe dig lidt på vej.
Hvad gør I, når I skal huske berømte og vigtige personer? Ja, altså allerførst, så får man en stor begravelse. Rumvæsnerne stak hovederne sammen og snakkede om det, men blev så enige om at forkaste forslaget. Nej, sådan en kan vi ikke bruge til noget. Der er ellers tv-kameraer på og det hele. Drop det. Og enormt mange blomster og lange taler. Drop det. Ja, okay, derefter så opkalder man måske en vej eller en gade eller en plads efter vedkommende. Og halløj, nu bliver det interessant. Så I vil gerne have opkaldt et eller andet sted efter jer? Ja, netop. Aftalen blev da, at den danske regering skulle opkalde steder efter mandskabet på det fremmede rumskib. Men det skulle ikke være et hvilket som helst sted. Det skulle være et vigtigt sted. Og det skulle være et hurtigt sted. For rumvæsnerne rejste jo med lynets hast. Og derfor skulle det sted, der blev navngivet efter dem, selvfølgelig også være lynhurtigt. Forsvarets talsmand foreslog rutebanen på bakken, men det kunne de ikke bruge til noget. Og så kom motorvejene på tale, som man jo var ved at bygge, og som snart ville strække sig gennem hele landet og myldre med hissig trafik. Rumvæsnerne tænkte lidt over det, og smilede så deres slimede smil. Så sådan blev det. En mørk og snefyldt aften i december kunne kontorelev Gregers Dingdal derfor rystet konstatere, at det var derfor motorvejen hed noget så fjollet som E20, E48, E-dit og dat. Og ligesom H.C. Andersens Boulevard peger tilbage på den store eventyrdigter, så den peger motorvejen ud mod en fjern galakse og mod det stolte mandskab eller kvindskab på det gode rumskib E1, der landede lidt uden for Ballerup i 1973. Der var 69 ombord, så man ved godt og sandsynligvis i al fremtid, hvad man skal kalde motorvejene. For de holder nemlig øje med os derude. Og hvis man derfor pludselig skulle finde på at kalde en motorvej for MC Ejner eller Ebbe Sand, i stedet for E58 eller E9 eller hvad der nu er tilbage af navne, så kan vi forvente lige på stedet at få en atomkastegrill i nakken. Det er jo derfor, man har så travlt med at bygge motorveje. Sindssygt langt ude Danmarks historie er skrevet af Boris Bold Johansen og redigeret af Bo Rasmussen. Bossy og Guffe præsenterer De Store Opfindere. MP3-afspilleren. Februar måned er den kedeligste måned af alle årets måneder. For så er det vinter, og det har det været længe, og foråret lader vente på sig, og det gider ikke rigtig sne, og der gider ikke rigtig ske noget. I Brasilien derimod, der er der total gang i den i februar, for så er der karneval og trommer og let påklædte brune brasilianske duletter med nøgne og ivrigt hoppende ankler, og sådan noget er jo sket nok. Men i Europa i februar, herre Jemini, der er så kedeligt, at de fleste ender med at sidde og glo ud i luften og er ondt af sig selv, 28 kedelige dage i træk, 29, hvis det er skudår. Der er faktisk kun én ting, der kan få voksne til at peppe lidt op i februar måned. Det er, når de hører et barn sige, jeg keder mig! Sådan noget kan faktisk ligefrem afstedkomme et smil i deres vintertrætte ansigtshud. Jamen, hvis du keder dig, lille skat, så skal du bare finde på noget at lave, siger forældren så. Da jeg var i din alder, så kedede jeg mig aldrig. Jeg løb bare en tur ud på markerne, for der var så mange spændende ting at kigge på. Gamle muldvarpeskud og alt muligt. Og bagefter byggede vi huler i træerne, når vi havde gjort det. Så gik vi ind for at tegne, så det var en lyst at bagte kringler og spille Davosajæs. For dengang havde vi jo ikke PlayStation og MTV og alt det der, nej. Dengang måtte vi sandelig bruge vores egen fantasi. Og når vi havde tegnet, så gik vi ud og kiggede på muldvarpeskuden igen og gravede flotte huller i jorden. Jo vist. Forældre er gode til at fylde køleskaber op, helt sikkert, men de er sandelig også gode til at fylde godt op i den dårlige samvittighed. Men netop fordi februar måned er den kedeligste måned overhovedet, så er det også den måned, hvor der bliver opfundet
allerflest ting og sager. Ostehøvlen blev opfundet i februar måned. Cykelklokken, fastelavnsboller, Novo Nordisk blev opfundet i februar måned. Og det samme gælder kortspillet fisk, bandereklamer, kladehæfter, skøjter, neglesaksen og tusind andre ting og sager. Man kan endda sige, at uden februar måned, så havde vi ikke været, hvor vi er i dag. En af de allermest underholdende og nyttige sager, der overhovedet er blevet opfundet i hele menneskehedens historie nogensinde, det er MP3-afspilleren. Og kan du gætte, hvilken måned MP3-afspilleren blev opfundet i? Kan du gætte det? Du skal bare tænke på alt det lort, du lige har hørt. Ja, det er nemlig rigtigt. Den blev opfundet i februar måned. En MP3-afspiller er lækker. Det er ikke bare rart at høre musik på sådan en. Man kan også høre fede historier, der fylder en med nyttig viden om alt muligt mellem himmel og jord. Februar måned er den kedeligste måned. Der er dem, der siger, at MP3-afspillerne er egoistisk, men det er slet ikke rigtigt. Sådan en giver skam anledning til mange samtaler mellem mennesker. Hvad så der, mand? Har du tjekket min nye MP3'er der? Og hvad, den får jeg da for hagen over? Hvor meget tager den? 8 millioner sange der! Og hvad, min kan kun tage 7 millioner? Hvad har du på? Ja, altså, forløbig har jeg kun 3 sange, ikke? Men i morgen, der downloader jeg helt klart 2 mere. Altså, noget af det fede, du ved, der. Og hvad, helt klart der. Og det skal ikke blot skolekammerater, der i fællesskab kan få udbytte af MP3-afspilleren. Sådan en svind giver også anledning til mange samtaler mellem forældre og børn. Jeg gider mig godt at skrue ned, Benny Skat. Det er smadret irriterende at høre det der dum-dum-dum ud af dine høretelefoner. Benny, gider du godt at skrue ned? Benny, nu er det sidste gang, jeg... Hæ? Jeg siger, gider du... Så tag dog de høretelefoner ud, knægt, så du... Hvad siger du? Jo, vist. MP3-afspilleren giver anledning til underholdning og samtale på mange planer. Men først skulle den jo lige opfindes. Det var en dag i februar måned. Den amerikanske skoledreng, William Coppertone Jr. III, også kaldet Bill, sad og kedede sig, som han aldrig havde kedet sig før. Det mest spændende, han kunne komme i tanke om, var at lytte til urets tikken. Men kedsomheden var virkelig ved at stige ham til hovedet. Han overvejede sågar at begynde at lave ballade. Og det er jo ikke så godt, når man bor i USA, for så kan ballade sagtens være ensbetydende med, at man går ind på skolen med sin fars haglgevær og skyder knuppen af nogle klassekammerater. Men Bill fandt heldigvis på noget andet at lave. Han sad nemlig og lyttede til urets tikken. Og det var denne lyd, der pludselig inspirerede Bill til at sige: Aha! Sikken en spændende lyd! Derefter faldt hans øjne på computeren, og han sagde: Aha! Gad vide, om man ikke kan optage den spændende lyd på sin computer! Derefter gik William Coppertone Jr. III, også kaldet Bill, i gang med at række en mikrofon til, som han maste ind i bagenden på computeren, og bagefter opfandt han et softwareprogram, der kunne omdanne lyd til digitale koder. Digitale koder er ettaller og nultaller, og ikke noget som helst andet. Til gengæld er der mange af dem. Da Bill skulle høre den digitale optagelse af Bornholmerurs tikken, som jo samtidig var den første digitale optagelse i hele verden nogensinde, så lød det sådan her. Og sådan blev det ved. Bill sukkede og var ved at kede sig halvt ihjel. Han hvilede hovedet i hænderne så tungt, at det kom til at ligne en rynket rosin. Men så fandt han heldigvis på et andet softwareprogram, nemlig et, der kunne opspeede lyden lidt. Og så lød det pludselig sådan her. Og lidt efter fandt han på et softwareprogram, der kunne opspeede lyden ganske betydeligt. Og så lød det sådan her. Og sådan gik det derudaf, til februar næsten var overstået. Og til sidst var lyden så opspeedet, at hele rækken af irriterende tal var kogt ned til. Bill jublede, for nu vidste han, at der ikke var langt til en hel serie af fede lyde. Og ganske rigtigt,
Allerede 3 dage efter lød det fra Bill Coppertone Jr. III's computer. Og det var jo en fantastisk lyd. Bill var kisteglad. Så næste dag tog han sin computer med i skolen, så dem fra klassen kunne høre, hvad den kunne sige. Men Bill blev stærkt upopulær, for de lavede jo ikke andet end at høre på deres Bornholm-ur dagen lang. De kedede sig jo nøjagtigt lige så meget, og på nøjagtig samme måde som Bill og som alle andre børn, den nordlige halvkugle halvrundt. Så de gad selvfølgelig ikke høre på noget dumt Bornholm-ur. Bill fik da også stukket et haglgevær op under hagen, og han blev truet til aldrig, aldrig at komme med lyde til noget Bornholm-ur igen nogensinde. Og det lovede han. Næste dag kom han derfor med lydene til noget populært musik, sådan noget rap noget, som unge mennesker så godt kan lide. Og det faldt da også straks i bedre jord. Ej, sådan en musikafspiller kunne være smart at rende rundt med, når man jogger ud i skoven. Så slipper man for at høre på alle de fulde and shit. William Coppertone Jr. III, også kaldet Bill, kiggede på computeren og det store rullebord og forlængerledningerne og skærmen og hele pivetøjet og blev enig med sig selv om, at han da måtte kunne fjerne noget af det. Han startede med printeren. Det pyntede allerede noget, men der var stadig et stykke vej, til man kunne løbe rundt ude i skoven med den, så Bill gik ned til pedellen og lånte en værktøjskasse af ham. Lidt efter lå verdens første digitale musikafspiller på rullebordet, og nu fyldte den ikke mere end tobak for en skilling, hvilket ikke er ret meget. Det hele var ligesom blevet komprimeret. Først musikken, den var jo blevet digital. Siden computeren, den var nu på størrelse med en tændstikæske. Og ting, der komprimeres, er nærmest dømt til at få succes. Mennesker elsker nemlig komprimerede ting. Derfor endte det da også snart med, at en eller anden rig computerkanon ringede til Bill og sagde: "Min friend, jeg vil gerne købe din opfindelse." Ja? "Hvad siger du til 280 milliarder dollars?" "Det er godt nok mange penge for en lille overflødig genstand, som jeg bare har opfundet ved en tilfældighed, og som en værk..." "Hør her, min friend. I går betalte jeg 3,5 milliarder til en eller anden idiot fra Polen, der har lavet en søgemaskine, der kunne finde alle sætninger, der begynder med Iben lever i en busk." Ja. "Hvad jeg vil sige er, at jeg elsker at slynge milliarder efter denne verdens små IT-nørder." "Okay, men hvorfor egentlig?" "Fordi der ikke er noget mere irriterende end at se pur unge mænd med bumser i hele fjæset score en gevinst, der kunne give vand til et eller andet uland i et helt år." Jeg tror ikke, jeg forstår. "Fordi det udstiller kapitalismens idioti og hele den vestlige verdens dekadence." Du er altså sådan en slags revolutionær?" "Ja, det er det, jeg er. Sådan en slags revolutionær." "Det projekt vil jeg gerne være med til at støtte. Jeg synes nemlig også, det er synd for dem nede i ulandene." "Fint. Så kommer jeg forbi med pengene i morgen." Og dagen efter kom manden forbi med de 280 milliarder dollars, og så gik han igen med den digitale afspiller. William Coppertone Jr. III, også kaldet Bill, brugte pengene til at købe sin skole, mursten, rektor, kopimaskiner, kladdehæfter, tavler, matematiklærer, hele møllen, for sådan noget kan man gøre i USA, og så kan han sig selv fri lige på stedet og flyttede til udlandet. Og kan du gætte, hvor han flyttede hen? Ja, Brasilien selvfølgelig. For dernede er februar måned ikke så gudsjammerlig kedelig. Dernede er der chokoladebrune og halvnøgne, rytmiske og labre, sambaduletter med smidige knæskaller. Og så siger det jo sig selv, at han ikke siden skulle opfinde noget, den gode William Coppertone Jr. III, også kaldet Bill, og af sin mor kaldet Billy Willy Boy. For nu kedede han sig ikke længere. Men han havde jo også allerede gjort det ganske godt. Serien om de store opfindere er skrevet af Boris Bold Johansen og produceret af Bo Rasmussen.
Guffe og Bossy præsenterer De store opfindere, porcelænet. I meget gamle dage fandtes der i Kina et dynasti, som man kaldte for Tang-dynastiet. Det eksisterede i flere hundrede år. Stifteren af det hed ikke overraskende kejser Tang. Han fik siden tilnavnet Blæretang på grund af sin opblæsthed, der dog, sådan var det allerede dengang, bundet i, at han i virkeligheden var meget usikker. Og usikre tider var det. Mongoler og andre primitive folkeslag stod hele tiden på spring ved kejserrigets grænser, klar til at myldre ind og lave billige kopivarer af den forfinede kinesiske kultur. Det var derfor, kineserne byggede løs på den store grænsemur, som de allerede dengang kaldte den kinesiske mur, fordi det jo var dem, der byggede den. Kejser Blæretang blev i starten af 600-tallet gift med en regionsgimpe fra de nordlige provinser, en sjælden blond skønhed, der lød navnet Greta, men siden ikke blev kaldt for andet end Bidetang på grund af sit hektiske temperament og sin trang til at dele flittigt ud af giftige replikker til hoffets mange tusinde ansatte. End ikke kejseren gik fri. Hongling han pumminisa. Det eneste, der interesserede den ildre kinesiske kejserinde, var at synge med i operaer. På grund af det nådskabagtige toneleje i de kinesiske operaer, mistede hun ind imellem stemmen, og den kejserlige huslæge rådede gang på gang kejserinden til at stoppe karrieren, eller i det mindste skære ned på antallet af roller. Men siden det var i operaen, kejserinden fik afløb for noget af sit ildre temperament, så støttede hoffet ikke sådan rigtigt huslægens gode råd, ja, de opmuntrede hende tværtimod til bare at synge igennem. Med det resultat, at kejserinden til sidst fuldstændigt, en skønne aften, midt på scenen, midt i den kejserlige by, midt i riget i midten og midt i et syngeparti, fuldstændigt mistede stemmen. Det var selvfølgelig forfærdeligt for den kejserlige hustru, men det var endnu mere forfærdeligt for kejseren, og måske allermest forfærdeligt for alle de ansatte ved hoffet. For når kejserinden ikke længere kunne uddele tunge dis og mobbe den ene eller den anden til vedkommende selvtillid knækkede, så groede giftighederne ligesom inde i hende og blev til sidst til en kæmpemæssig frustration. Det var derfor, hun gik over til at slynge ting og sager efter alle de idioter, hun angiveligt var omgivet af. Vaser og nips, souvenirs og julepynt, potter og pander, sandaler og blækhuse, ja, også hoffets betydelige samling af pekingesere røg sig en tur. Selvom det kejserlige palads var stort som en mindre købstad, så var der til sidst ikke flere småting at kaste med. Kejserinden gav sig da til at losse til ting, men med sammensnørede fødder er det noget, der gør nas, hvilket gjorde hende endnu mere frustreret, hvilket som bekendt kan give kæmpe kræfter, hvorfor hun så småt begyndte at bakse læder, hjørnesofaer og andre møblemanger af en selig størrelse ud over trappegelændere og ud af vinduer og ned i hovedet på tilfældige forbipasserende. Jo vist, det var en voldelig dame, og satte man ikke en stopper for hende, vurderede kejseren, kunne det meget nemt blive inde på Tang-dynastiet, og det før det egentlig rigtigt var kommet i gang. Kejseren satte nu, i al hemmelighed, Kinas klogeste folk, skrivere og præster og filosofer og bagermestre, alle mulige mænd, der havde tilstrækkeligt langt hvidt skæg, til at finde ud af, hvilke ting og sager, der var særlig fede at køle ind i en væg eller at knuse mod gulvet. Noget, som kunne give en enorm og en enorm lækker larm, men som helst ikke måtte slå folk halvt for derved, der som de blev ramt af dem. En torsdag morgen i året 620 mødtes de mange kloge mænd i det kejserlige parkanlæg og stak deres hvidskækkede hoveder sammen. Det første, de blev enige om, var, at det vel nok var en lorteopgave, kejseren havde givet dem, for de havde ikke det fjerneste forstand på at smadre ting. Det, de holdt allermest af, var at meditere i al stilhed på toppen af de fjerne vestkinesiske bjerge. Tanken om at skulle knuse forskellige genstande for at høre, om de smadrede på en fed måde, var dem således ikke bare fremmed. Den var den inderligt imod. Man tykkede på problemet en eftermiddagstid, og så med et fik ham med det længste skæg, og således også den klogeste af mændene, en god idé.
Han mente, at de skulle nedsætte en gruppe af smagsdommere for således at uddelegere ansvaret. Og de andre nikkede så ivrigt, at støvet stod om deres hoveder. De mange kloge mænd instruerede derefter kunsthåndværkerne i at lave lerkrukker med små glaskugler i, termoruder og andre ting, der sandsynligvis ville lyde fedt, når man smadrede dem. Og derefter gik de på jagt ud i forstederne efter uvågne unger, der elskede og også havde god erfaring med at smadre ting. De fandt tre dygtige hærværksdrenge på en skole i en kommune, der har mange ligheder med Rødovre i dagens Danmark, for derude tyranniserede tre 12-årige knægte, der var trillinger, og som hed Preben, Bent og Paul Susang Hingving. Videnskabsmændene faldt pladask for dem, straks de så dem i aktion i de store frikvar. For mens den ene trampede to stole i smadder, splintrede den anden et lejestativ i skolegården, og den tredje rendte rundt og skød vinduer i stykker med sin slangebøsse. Og de gjorde det med en indædt grundighed, der fik videnskabsfolkene til at klappe i hænderne. Videnskabsmændene gik hen og fortalte drengene, at de meget gerne ville have dem til at prøvesmadre en række ting. Trillingerne var noget skeptiske, fordi skolepsykologen havde prøvet at lave sådan et trick med dem en gang, men den anselige samling af hvide skæg virkede immervæk overbevisende, så til sidst sagde drengene ja tak, også fordi det indebar, at de ville få noget så sjældent som smadre fri fra skolen. Det sidste kom skoleinspektøren ilende og fortalte dem. En ganske flink mand egentlig, der til med vinkede farvel til sine elever med et vemodigt smil på sine inspektorale og således lidt fedt glinsende læber. Og således blev det. Preben, Bent og Paul Susang Hingbing blev installeret i et stort lokale i det kejserlige palads, der var ganske nøgen, bortset fra et bord, som der stod forskellige genstande på. Det var dem, der skulle destrueres i videnskabens navn. Første mand på banen var Paul, der skulle smadre en lille rød glasvase fyldt med æggeskaller. Han kiggede på den med et sulten blik, gik så hen og hævede den højt over hovedet og kølede den direkte ned i gulvet. Paul grinede over hele fjeset bagefter. Hans brødre gjorde det samme, bemærkede videnskabsmændene, der derfor skyndede, at den røde glasvase med æggeskaller i åbenbart var en ganske fin ting at ødelægge. Og det noterede de så med et af den kinesiske skriftkulturs betagende tegn, der jo er ideogrammisk, som det hedder, det vil sige billedbaseret, og som vel egentlig bedst kan beskrives som, hvis jeg lige må se. Hvis jeg lige må, jeg skal bare lige se. Ja, okay. Aha, en smiley. Det næste hærværksdreng i køen var Preben, og han tog en stor lerkrukke, der var proppet med lerkugler. Sidst nævnte var ganske små og ganske hule, og det gav da også et udmærket raballer, da han kylede beholderen direkte ind i en væg. Preben og de to andre drenge grinede begejstret, så også ud fra dette produkt noterede videnskabsmændene et af den kinesiske skriftkulturs. Ja, endnu en smag. Denne gang en lidt større en. Måske var det denne opfindelse, man skulle proppe kejserpaladset med. Den tredje dreng, Bent, skulle afprøve et helt nyt produkt, som var en slags blanding af glas og ler, et nærmest papirtyndt stykke keramik, som var hvidt og næsten gennemsigtigt, og videnskabsmændene mente, at det nok kunne frembringe et meget... Der var helt stille bagefter. Bent, der havde kylet tallerkenen ned i jorden, stirrede forbløffet på de tusinde stykker, der var kommet ud af hans dygtige hærv, og hans brødre stirrede med. Derefter trådte de langsomt nærmere, og lidt efter stod de i treenigt fællesskab og gloede på stumperne. Videnskabsmændene trippede uroligt og ventede på drengenes reaktion. Og da den kom som store smil, så noterede de en stor smiley. Og da trillingerne ikke kunne fjerne smilet igen bagefter, noterede de en kæmpe stor smiley. Og da drengene begyndte at le og omfavne hinanden og snakke om det fedeste, der nogensinde er blevet smadret i denne verden, ja, så lignede videnskabsmændene faktisk selv smiley'er i hovedet. Der var ingen tvivl om, at deres nye opfindelse, som de kaldte porcelæn, efter porcelænsneglen, der igen har sit navn, fordi den ligner svinets ydre kønsorganer, var den ting, der kunne skabe ro i kejserpaladset. En slags ro, i det mindste.
Da videnskabsfolkene havde aflagt rapport til kejseren, lod han straks opføre en kejserlig porcelænsfabrik, der kunne fremstille masser af porcelænstallerkner og porcelænskopper og porcelænsfigurer af små fede skandinaviske børn på potte og porcelænsvaser og alt muligt andet porcelænsstads, der bare var så ualmindeligt fedt at... Hongding hang bomenisa. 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 Så det endte faktisk med, at den stumme kejserinde med det iltre temperament fik et ganske lykkeligt liv, hvilket jo alt sammen skyldtes denne nye opfindelse, som man kaldte porcelæn. Serien om de store opfindere er skrevet af Boris Bol Johansen og produceret af Bossy Bo. Denne historie er blevet til i et samarbejde mellem klørkonge.dk og pothead.dk.